eller special. Jeg ved ikke, hvad forskellen er, det kan du selv vælge. Jeg er nede bare en chill, grin hele tiden. Jeg har drømt om det her lige siden jeg var helt lille. Hvad snakker du om, mand? Hvor sindssygt tror du forældre er, hva'? Så er det Black Friday, og vi skal ind og have Lego. Så venner! Altså, jeg har en vane. Hvis jeg hører en skid, så skal jeg lukke til den. Det er en fucking dårlig vane. Jeg har aldrig nogensinde vundet. Det er jo ikke, fordi jeg kan lide afføring. Det er jo ikke en fetish, jeg har. Det er altid sådan... Ej, det er nederen. Jeg skal en top. Åbn jeres mund og giv slip. Arbejde hårdt og arbejde længe. Det er jysk, for jeg vil tjene penge. Bruger I noget af det her? Det skal sgu gøre ondt. Pas nu på hinanden! Bare test, orgasme. Er det ikke sådan, hva'? Tag ham så, Simba, for helvede. Men det er ikke seksuelt, jeg prøver at falde i søvn. Velkommen til mit show. Værn om dig. Succes er mit motherfucking stjernetegn.